Pentagrammet er en model over, hvad der påvirker kommunikationen, her særligt den mundtlige. Modellen er et hjælpeværktøj, når du skal analysere mundtlige tekster, men kan også give hjælp til, hvad du skal overveje, hvis du selv skal holde en tale. Den gode kommunikation er tilpasset den, der skal høre, situationen, sproget passer hertil og til emnet. Jeg vil nu kort gennemgå de enkelte elementer. Taleren eller talerrollen handler om, hvordan taleren fremfører sin tale. Er han troværdig? Har han kontakt til tilhørende? Passer kropssproget til? Og så videre. Emnet er det, talen handler om. Det skal helst behandles relevant og på en måde, der gør det interessant. Man kan også undersøge, om argumenterne er i orden, for eksempel. Sproget skal simpelthen passe til situationen. En politiker skal for eksempel nok passe på med at lyde alt for københavnersmart, hvis han taler med sine vestjyske vælgere. Kommunikationen skal også passe til tilhørende, deres baggrund, deres forventninger osv. For eksempel må emnet ikke præsenteres alt for abstrakt og kompliceret, og ikke for simpelt, for så mister tilhørende interessen. En tekst eller tale optræder altid i en sammenhæng eller en kontekst, dens omstændigheder. For eksempel må det tages med i betragtning, hvis der er en offentlig debat i gang om det emne, man taler om. Alt i alt er den gode kommunikation den kommunikation, der passer til de fem punkter i pentagrammet.